Jamen, lad os køre. Jamen, pænt god aften og velkommen her til koncertsalen i Tivoli. Jeg er her sammen med Rachel, jeg hedder Tjelle, og i aften er der premiere på musicalen Hairspray, som vi skal ind og se. Men først så skal vi interviewe en masse kendte mennesker, som kommer ned her af trappen i den flotte sal. Og Rachel, hvad glæder du dig mest til i aften? Altså, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til først og fremmest at se showet. Fordi jeg er så musical-fan, og jeg har set Hairspray i 2014 i Odense. Så jeg glæder mig bare virkelig meget til at se resultatet af showet, som forhåbentlig bliver virkelig, virkelig fantastisk. Fantastisk. Du elsker musicals. Men det er også noget med, at det ikke er første gang, du interviewer folk, vel? Nej. Hvad er det, du ellers har prøvet? Jamen, jeg var i 2012. Der var jeg vært på Goffendanmark. Eller medvært på Goffendanmark sammen med Morten Resen. Ja. Og der var jeg så ude og blev interviewet med Margrethe Vestager og Mads Vad og drengene fra P3 Monte Carlo. Okay, jeg tror det bliver, så kan du roligt klare den her opgave. Det tror jeg ikke bliver svært for dig i hvert fald. Nej. Man skal huske på, at man kan se med på det her på YouTube-kanalen, Tivolis YouTube-kanal. Man kan se med på realityportalen.dk. Og det kommer til at være sådan i løbet af aftenen, at hvis man har nogle spørgsmål, som man gerne vil stille til os, jamen så har vi Emilie herovre på YouTube. Og Emilie, hvad er det, du kommer til at have som opgave i aften? Jamen, jeg svarer jo på alle de spørgsmål, som der kommer fra seerne, der vælter ind til mig, og så sidder jeg klar på tasterne, så de kan få svar på, hvis de har nogle spørgsmål til nogle af personerne, der kommer her på den røde løber, eller til Rachel, eller til dig, så kan de være med her, eller også så kommer der også nogle konkurrencer, som der også. Og hvordan, hvor er det, at de kan skrive de her spørgsmål henne? Det kan de gøre inde på, på Tivolis YouTube-profil, der hedder Tivoli TV, kan man søge på YouTube. Så kommer der noget frem, hvor der hedder Live TV med røde løber med hairspray. Super. Jamen, det er meget spændende. Lige nu er der ikke så mange kendte at interviewe, men lige om lidt, så begynder de at vælte ind. Har du selv prøvet at være på den røde løber? Ja, det har jeg prøvet ret mange gange efterhånden. Ja. Så det er en rimelig naturlig ting for mig, men nu er det helt noget anderledes, at jeg skal være den, der interviewer, når jeg selv er vant til at blive interviewet. Ja, og vi skal også huske på, at der kommer til at være rimelig meget pres på lige her undervejs, så på et tidspunkt så kommer vi også til at stå lidt tættere, plus at vi skal passe på, at vi ikke kommer til at træde for langt tilbage og smutte ned af de her marmortrapper. Jeg ved ikke, hvad er så klogt i stiletter. Det tror jeg ikke, det vil være så klogt i de sko, jeg har på heller. Jeg tror ikke, det vil være klogt generelt. Nej, så skal vi ikke bare aftale, at vi ikke lige falder ned her? Vi holder os så forsigtigt som muligt. Det ville ellers kunne se flot ud, hvis man bare triller hele vejen ned på den røde løber, tror jeg. Ah, det tror jeg ikke vil være så flot. Det vil ikke være så fedt. Det vil ikke være Nej, så fedt. Jeg skal også overleve lige... Ja, fordi du skal ind og se showet bagefter. Ja, og skal også i skole snart. Nå ja, herregud, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg går kun i 1. G. Ja. Så det vi siger er, du skal have din studentereksamen, før at vi, at vi falder ned ad trapper. Forhåbentlig. Jeg håber bare ikke, jeg falder ned ad trapper. En lille ekstra info, vi lige skal komme med, er, at undervejs så vil der være konkurrencer. Tre gange undervejs vil vi lave en lille quiz, som I derhjemme, der sidder og ser med, kan svare på. Det gør man også inde på YouTube-kanalen ved at skrive kommentarer derinde. Og vi skal nok sige til, hvor spørgsmålene kommer. Og hver gang kan man vinde to billetter til musicalen Hairspray her i koncertsalen i Tivoli. Du har et godt forhold til Hairspray, er det ikke rigtigt? Ja. Hvordan er det? Jamen altså, jeg kan virkelig godt lide Hairspray, fordi at, den symboliserer det der med, at det er okay at være anderledes. Jeg er sådan selv den der meget anderledes type i min skole. Og generelt set også, men jeg synes bare, det er fedt det der med at vise diversiteten. Med at man ikke behøver at være tynd og blond for at kunne være en super dygtig danser. Det er lige præcis rigtigt. Jeg er meget med på, at man ikke behøver at være tynd og blond. Jeg synes, kameraet pegede lidt ned på min mave der måske undervejs. Det synes jeg er strengt. En anden ting, vi også kommer til at lave, er, at lige her der har vi musical quizzen. Som er lidt, eller hvis man har set Top Gear, så er det et sted, hvor at dem, alle de kendte, vi interviewer, kan komme op på den her. Og skal du lige kunne se det bedre?
Rachel, kan du lige træde lidt til siden? Sådan. Det har vi, det her flotte board her. Og der kan de kendte skrive deres navne på, og hvor mange rigtige de får. Det vi gør er, at vi beder dem om at svare på, hvor mange musicals de kan nævne på 30 sekunder. Og så ser vi så, hvem der har vundet, når det hele er over og showet går i gang. Så nu begynder folk stille og roligt at trille ind. Det er godt nok på den side af gelænderet, hvor vi ikke skal snakke med dem. Du må gerne komme herind igen, Rachel. Gør det. Men du ved du jo lidt om, hvem der kommer i aften. Er der nogen helt specielt af dem, vi skal snakke med i aften, du glæder dig til at tale med? Det er svært. Jeg glæder mig ret meget til for eksempel at skulle tale med Anna David. Anna David, ja. Mm. Okay, og hvad er dit forhold til Anna David? Jamen altså, jeg tror det var tilbage i 4, der var det, at mine veninder og jeg, vi elskede at synge med på Anna Davids sange. Ja. Så... Og vi lader være med at sige navnet på hendes største hit, fordi det skal vi ikke sige her på... Det kan godt være, det bliver aldrig på talen, men sadly. Selvom det er på YouTube. Og nu kan jeg se, at vi begynder at få nogle af vores første gæster, og vi har allerede nogle spørgsmål klar til dem her. Så hvis de har lyst, så må de bare komme herned. Ja, de er lidt tricky med de her trapper. Der er lige en pels, der lige skal sidde, som den skal, og noget hår, der lige skal falde, som det skal. Irina og twerk queen Louise, velkommen til. Pæn goddag, pæn goddag. Det er Rachel. Hej. Hej. Jeg hedder Tjelle, og vi står for de første rød løber-interviews her på trappen, så det er jo egentlig grå trappe-interviews, faktisk. Ja. Velkommen til. Hvad glæder I jer mest til i aften? Jamen, det er faktisk ret længe siden, jeg har set det. Jeg tror faktisk, vi lige skal sørge for at trække lidt sammen, sådan at I også... Du har tabt noget hår der. Ej, hvad skete der? Det er untangleable, altså det her hår, det har det bare lidt sit eget liv i dag, kan jeg mærke. Men Tangled, det er jo en helt anden musical, det skal du lige... En helt anden, det er slet ikke. Men det var fordi, det netop er her, så tænkte jeg, så er jeg nødt til sådan lige at gøre et eller andet. Okay. Og så bliver det her, og det er lidt vildt, kan jeg mærke. Det har lidt sit eget liv i dag. Hvad kræver det at sætte sit hår sådan der? Det kræver en god gang mermaid hair, og så lige lidt... Hvad hedder det? Finesse med fingrene til at få det flettet. Så jeg siger til Louise, det er dyrt at se billigt ud. Ja, dyrt at se billigt ud. Det kender jeg altid. Jeg tror, vi skal samle os endnu mere, fordi kameraet kan simpelthen ikke fange det ellers. Men Irina, hvordan går det med familielivet derhjemme? Det går rigtig godt. Vi har travlt. Der sker rigtig mange ting, når man har en baby på 11 måneder. Og min kæreste har travlt, og jeg føler altid, at jeg har nogle nye ting. Irina, hun er der er sådan normalt travlt, og så er der sådan der, Irina, jeg sover kun 3 timer om døgnet og sidder og blogger klokken 4 om natten travlt. Ja, okay. Ja. Jamen, jeg kan godt lide det, jeg kan godt lide at have travlt, jeg kan godt lide, at der altid sker noget nyt. Hvordan går det med bloggerkarrieren? Jeg synes, det går rigtig godt lige nu. Altså, jeg føler, at jo mere der sker, jo mere succes har man jo, tror jeg. Ja. Jeg er bare mig selv, jeg gør de ting, jeg godt kan lide, ja. Og det fungerer. Hvordan er forholdet til din krop nu, hvor du er blevet mor? I er jo begge to nogle kvinder med... Hvad skal man kalde det? Nogle fysiske attributter? Det var forsigtigt. Jamen, jeg har ikke gjort noget som helst, efter jeg blev mor. Jeg troede faktisk, at jeg skulle tage træne i fitnessen for bare at vende tilbage til, hvordan jeg så ud, så jeg ikke skulle købe nyt tøj. Det var faktisk derfor. Jeg prøvede overvisende om at træne sammen med mig, men underligt nok, så kan man føde et barn, og så bare lige pludselig sådan her ud, hvor vi andre, vi må sådan lige gøre nogle squats. Vi har nogle spørgsmål for... Har vi spørgsmål for YouTube, eller? Ja, vi har spørgsmål for nogle læsere, der rigtig gerne vil vide, hvor din pels er fra. Jamen, den er faktisk fra Amsterdam. Jeg har lige købt den, fordi at jeg lige har afleveret mit speciale i psykologi, så det var min gave til mig selv. Jamen, tillykke med det. Og tak, fordi I ville tale med os, og have en rigtig god forestilling derinde. Ja, tak. Yes, vi skynder os videre, fordi vi har en masse, vi skal snakke med, og jeg tror, der kommer en nu, som du kender, Rachel. Ja, jeg skal lige. Ja, vi skal bare lige finde spørgsmålene. Hej, hej. Hej, Rachel. Hej, Christina. Hej. Godt at se. I lige måde. Hej, Christina. Jeg hedder Tjelle. Ja, hej. Det fandt jeg ud af. Pænt. Tjelle. Altså. Ja, velkommen til. Okay, jeg stiller nogle spørgsmål. Hvordan går det hjemme hos jer? jamen, det går super fint. Hvad skal jeg sige andet, at dagene kører? Stille og roligt. Arbejde, skole for Stephanie. Ja. Ja, hun kunne desværre ikke være her i dag. Hvordan går det så med kærligheden? Med kærligheden? Ja. Den er straks værre. officielt er jeg stadig single. Men ja, mere har jeg ikke at sige til mig.
Hvordan synes du så, at er det dejligt at flytte tilbage til Danmark, eller savner du Sverige? Jeg savner Sverige, men det er også meget, meget dejligt at flytte tilbage til Danmark. Det er jo tæt på min by. Har I så set, nu ved jeg, det er Hairspray i aften, har I set andre musicals egentlig? Nej, det er faktisk min allerførste musical. Allerførste. Troligt nok. Nå? Ja. Hvad med dig? Har du set musicals før, eller er det den første? Nej, jeg har set North Side Story ikke engang, men det er ved at være flere år siden. Okay. Nå, spændende. Hov, hvad så? Vi har et spørgsmål fra YouTube. Ja, der er nogen, der gerne vil høre, hvad din situation er nu, Christina, hvis du bare lige kan fortælle om det kort. Min jobsituation? Jamen, jeg arbejder med epilepsipatienter til daglig. Så jeg er på sådan en neurologisk afdeling. Ja, som jeg er super, super glad for at være. Det er vi glade for at høre. Super. Prøv at I må have en rigtig god fornøjelse med at se showet derinde. Tak. Super. Ha' det godt. Og vi iler videre til de næste, vi skal have her på den røde løber. Ja, skal er du, du får kammeren. Jeg tænker også, det er godt. Det er Patrick og Frederik fra denne sæson af Paradise Hotel. Og jeg har fået nogle spørgsmål, jeg skal stille dig den her gang, Patrick. Det bliver sådan lidt anderledes i forhold til sidst, vi to mødtes. Nej. Nu snakker vi, fordi jeg er nemlig blevet... Jeg skal jo lige spørge. Først og fremmest, så skal vi lige rykke lidt hen, fordi vi har et kamera, der står lidt stille. Så vi er nødt til at tilpasse os lidt, sådan at vi kan komme med på skærmen. Det bliver sendt live på YouTube. Men hvordan går det med kærligheden, Patrick? Det går godt. Jeg har taget min allerstørste kærlighed med i dag, Frederik. Wow, det er hvor er det dejligt. Men nu har vi jo fået et par afsnit af Paradise. Hvad synes du om det, der er sket indtil videre? Jeg synes, det var en rigtig, rigtig god start. Fed sæson. Rigtig, rigtig fed sæson. Der er nogle mennesker, der sådan er mere i fokus end andre, men jeg synes, det virker som om, det bliver en lovende sæson, og det bliver godt. Kan du mærke en anderledes opmærksomhed omkring dig i forhold til sidste sæson? Nu er jeg faktisk gennem mig i min lejlighed, siden det startede, og set dem med kammerater, der vinder, så jeg har ikke rigtig oplevet det der nu, men altså, jeg tager det ikke så tungt, de der ting der. Når folk de smiler stadig og vil have nogle selfies og sådan ting der, det er rigtig sødt, og så på det punkt, der mærker jeg ikke rigtig noget forskel. Og Frederik, du er ikke kommet ind i Paradise endnu, men det gør du snart. Kan du fortælle lidt om dig selv, hvad vi kan forvente af dig? Jamen, I kan forvente rigtig mange sjove ting. Jeg har i hvert fald ikke nej-hatten på, og lad mig bare sige det sådan, jeg er fuld ved aften, og jeg kommer til at se en masse sjove ting. Ja, super. Jamen, det er fantastisk. Det er jo det, det handler om. Jeg tror lige, vi kan nå den første musical quiz, hvor I skal gætte. Og det vi gør, er, at vi har et board herovre, hvor alle deltagerne kommer op på, og så skal man sige så mange musicals, man overhovedet kan på 30 sekunder, så I skal sige så mange I kan navnet på 30 sekunder, og så ser vi, hvem der klarer sig bedst, når det hele er over. Er I med på den? Ja. Super, jamen prøv at høre, så finder jeg lige lynhurtigt et ur. Er det samme, og eller er det hver på sig? Det er, ved I hvad, I kører den sammen. Så jeg siger, og Rachel, hun tæller, så vi siger 3, 2, 1, nu. Løvenes Konge ved jeg er en musical, ikke? Over i England. Er det ikke en musical? Så er Lion King over, det tror jeg. Hvem er High School Musical? Åh, det kan jeg godt med. Vi kan tage den, fordi den kører i High School Musical? Ja, High School. Så tæller den ikke, eller hvad? Ja, det kan godt godkende. Det er Disney. Jeg ser ikke det derfor. Jeg har bare engang inden at se Ronja Røverdatter som musical. Så den ved jeg til mig. Er det bare? Halvdelen af tiden er gået, så I skal i gang nu. Så er der den der Cats, eller hvad fanden? Cats? Ja. Og så er der... Jeg har bare gået mere. 2, 1, 0. Hvor mange var noget, de op på? 3, 4. Ved I hvad, det er sgu ikke så slemt. Ja. Det er under 10 sekunder. Ja. Fordi at vi er sådan lidt tidspresset, altså, så får I lov til selv at skrive jeres navn på, og så skrive antallet, og så smider I den op på den der. Og så skal I have tak, fordi at vi må snakke. Eller, det tror jeg desværre ikke. Vi skide godt. Og så drøner vi bare videre med de næste. Ja. Hygge jer derinde, ja. Vi er klar til de næste levende billeder, som vi får her. Det er Jessica Skye og Gustav, og jeg finder lige ud af, hvor jeg har spørgsmålene til jer. Ja. Som I kan se, så forstår så godt. Jeg var rigtig, rigtig professionel. Pænt goddag, Gustav. Chelle. Velkommen til. Hej.
Nu skal I høre, vi har lidt et problem, som er, at man simpelthen ikke kan se dem, der er på skærmen, så vi skal lige have til at rykke herover så meget, som jeg overhovedet kan, så meget, som jeg overhovedet kan, og så rykker vi helt, helt tæt, så vi simpelthen også kan være rigtig lugt hinanden. Sådan der, hvis du opfører sig. Er det et rent tilfælde, at du matcher? Nej, det er ikke et tilfælde. Det er en ren Armani, du ved. Armani-sæt. Nå, jamen, jeg er klar nu. Hvordan føles det at skulle være på den røde løber sammen med sådan en som Gustav? Men det vil ikke nu, der giver lidt præstationsangst. Altså, jeg har det sådan, jeg er bare glad for, at jeg har en kavalergang. For ellers ville jeg føle mig sådan lidt underdressed. Så det øjeblik, Gustav får en kavalergang, så er du... Fuck. Ej, jeg synes, vi shiner sammen. Vi shiner sammen. Vi det i hvert fald. Vi skal jo lige høre, Gustav, du har fået en kæreste. Hvordan går det med det? Jeg er meget, meget nyforelsket faktisk, og rigtig, rigtig glad, og jeg vil faktisk gerne have ham med i dag. Men nu havde jeg jo sagt til Jessica, at vi skulle sammen, så ville det være dårlig stil lige pludselig. Og... Hvad vil du hellere have ham med? Nej, jeg er rigtig, rigtig forelsket. Ja. Men det er også dejligt at have tid til sine venner, det skal man også tænke på. Selvfølgelig, selvfølgelig, og han kan vel godt leve med det, så længe det er Jessica. Ja, ja. Han synes, det er sikkert cool. Hvad går du altså i gang i projekter for tiden, Gustav? Jeg har jo alt det her med min træning at gøre, med alle mine klienter, og der er vi i gang med at lave nye programmer. Der kommer noget med tv angående med træning, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Og Jessica, du er jo i gang med et nyt program, Sexy Business, kan jeg forstå. Det lyder frækt. Kan du fortælle, hvad det går ud på? Det er, hvor man følger mig og en masse andre karakterer eller personer, der arbejder inden for den sexede branche. Okay, og hvad er det for nogle karakterer, der er tale om? Jeg har jo et stripbureau og gammel stripper, og så er der nogle nøgenmodeller, og der er en mandlig stripper, og jeg kan faktisk ikke helt huske det. Nej, jeg møder dem til premieren, så jeg har ikke rigtig mødt dem. Men du er også lige blevet mor, er det ikke sådan lidt lovligt frækt måske? Om det er frækt at blive mor? Siger du, Jan Mil? I hørte det først her. Der er kommet et spørgsmål til jer fra vores YouTube-seere, dem der følger med live. Ja, der er en, der rigtig gerne vil vide, hvor din flotte pels er fra, Gustav. Hvordan er pelsen? Min pels er fra... Jamen, det er sådan lidt... Eller, det er sådan noget, det er meget svært, det her, fordi... jeg går ikke inden for, at man klipper dyr, og jeg går ikke inden for det. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig synd. Men den her pels, den købte jeg for 2 år siden. For 40.000 kroner. Og så... Og så har jeg været rigtig, rigtig ked af det over det. Fordi jeg synes ikke, jeg går inden for, at man ikke går med pels. Jeg synes, det er frygteligt. Men jeg synes også, det ville være frygteligt at smide den ud. Men spørgsmålet, hvor den er fra, den er fra Copenhagen. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Føn. Det er der, jeg er fra. Lad være med at købe pels. Lad være med at købe pels, medmindre I har købt den for 40.000 kroner for mange år siden. Ja, lige præcis. Så er det jo. Så vil man gerne have den. Prøv, vi skal have en musical quiz. Og det gør vi sådan, at vi har det her board lige her, hvor at alle de kendte, vi snakker med, jamen, vi spørger dem om, hvor mange musicals kan de nævne på et halvt minut. Og så får de skrevet deres navn på og antallet, og så ser vi, hvem der vinder. Er I klar på det? Ja. Super. Men jeg er ikke så god til det. Det var dem, der var før jeg heller ikke. Så nu gør vi det, at jeg tager tid, og så tæller Rachel. Er I klar? Ja. Jeg håber, du er Er I klar? 3, 2, 1. Nu. Grease. Gys i blomsterbutikken. Hairspray. Hvad hedder den? Sound of Music. Ej, men jeg er helt blot. Hvad hedder det? Na. Elvis. Nej, jeg er så dårlig til det. Heldig, det er gået. Men vi starter op, det ikke? Ja. Hvad hedder den musical, den der operaen, den der med ham der, eller er det en opera? Den der med... 3 sekunder tilbage. 2, 1. Prøv, I startede skide godt, og så gik det eddermame ned ad bakke. Og det var også en Phantom of the Opera, jeg tror du mente. Det er den der, er det også en musical, ikke? Ja, jeg har set den alle sammen, jeg var så dårlig til navnet. På grund af tidspres, så skal vi bede jer om selv at skrive jeres antal på. Skriv navn og antal på, og så smækker I den bare på derovre. Tusind tak, fordi I vil tale med os. Og, tak. Ja, og have en rigtig god forestilling. Hvor mange fik vi? Jeg tror, det var 4-5 stykker. Super. Vi går videre nu, og vi skal nu til at snakke med Nikolaj Koppel. Værsgo, Nikolaj Koppel. Pænt goddag. Hej. Goddag. Hej. Chille. Nikolaj. Hvad godt, du kunne komme. Vi har nogle spørgsmål til dig nu, hvor du skal ind. Og vi hiver dig lige herover, ja. Ja. Så hvad handler Hairspray om?
Hvad handler Hairspray om? Det, altså først og fremmest er det jo en forestilling, som er fyldt med god sang, gode sange, musik, dans, en fængende historie om en pige, der trodser alle odds. Og i virkeligheden er det jo den grimme melding om igen. En pige, der trodser tidens normer, både i forhold til race og hvordan man skal se ud og køn osv. Og så springer hun ud som den smukkeste svane. Hvorfor er den her musical relevant lige nu? Jamen, det kan sagtens være meget relevant lige nu, den forestilling, fordi den handler om at acceptere hinanden, som man er. Og at uanset etnicitet, uanset køn, uanset alder, uanset talje, så skal vi alle sammen kunne være her, og vi skal alle sammen kunne acceptere hinanden, sådan som vi er. Hvordan bliver det at følge efter en kæmpe succes som Dirty Dancing, som I jo også har spillet her i Tivoli? Jamen, det bliver ganske spændende, fordi Dirty Dancing, der var ingen tvivl om, den solgte jo rigtig, rigtig mange billetter. Men vi kan jo se, at den her forestilling, den kan noget andet. Og den kan i øvrigt også det med at sælge billetter. Vi er med Herning, hvor den skal spille i maj måned. Jamen, så er vi jo altså op på små 60.000 billetter. Så vi er på vej deropad, og altså, jeg er helt sikker på, at når først folk får set den her forestilling, det er jo ligesom premieren i aften, og når folk går ud og fra syngende og fortæller deres nabo og deres kolleger, hvor stor en forestilling det faktisk er, og det er det vidderligt, så er jeg sikker på, at man skal skynde sig for at få en billet. Hvad er dit eget forhold til musical? Jamen, jeg synes, der er gode, ligesom med alt inden for musik, klassisk musik, jazzmusik, popmusik, så er der gode musicals, og så er der mindre gode musicals. Det her, Hairspray, det er en af de rigtig gode musicals. Det er en af de rigtig store musicals i min bog, i min verden. Der har den det hele, som jeg siger. En fantastisk historie, en rigtig god musik, virkelig stiller store krav til et orkester, der skal kunne svinge en vis lemestel ud af bukserne. Og så nogle melodier, som du husker, når du også dagen efter. Altså, det er virkelig et velkonstrueret musical. Super. Skal jeg se dig tid til en musical-quiz? Ja, jamen, det tror jeg måske godt lige, vi kan nå lynhurtigt. Det vi er, at vi har en konkurrence blandt alle dem, vi interviewer, hvor vi spørger, hvor mange musicals de kan nævne på 30 sekunder. Og så kommer de op på den der tavle lige bagved, og så kårer vi selvfølgelig en vinder bagefter. Hvor mange musicals jeg kan nævne på 30 sekunder? På 30 sekunder. Yeah. Er du klar på det? Ja. 3, 2, 1, nu. Cats, Phantom of the Opera, We Will Rock You, Hairspray, Grease, Saturday Night Fever, The Bodyguard, jeg får sort klap, hvad hedder det, Legally Blonde, fanden hedder Dirty Rotten Scoundrels, Heisak Fans of the Opera. Ja. Så er tiden gået. Det er fint, bror. Du klarede 9. Det er helt til aller bedst. Meget på. Det er 9. Du nåede op på 9, så hvis du vil skrive dit navn og dit antal på og smide det på her, så siger vi tusind tak, fordi vi måtte... Jeg har lige spørgsmål fra YouTube. Vi skal lige have det sidste spørgsmål fra læserne. Der er rigtig mange, der har spurgt, hvad du har forventninger til Nana i aften. Uha, jeg har kæmpe store forventninger til Nana, og det har jeg af alle de indlysende årsager, fordi hun har simpelthen klaret prøveforløbet så fantastisk, og hun er et naturtalent, så jeg har kæmpe store forventninger, men jeg har også virkelig meget at have dem i, fordi jeg har set hende til generalprøven, og hun skal nok klare det fantastisk. Vi er meget spændte på at se, hvordan det er. Tusind tak, fordi du vil være med her, og vi går bare videre med de næste gæster, vi har her på den røde løber. Og ja, du rykker bare de andre ned, Nikolaj, for du har jo slået dem. Det er super. Dem, vi får besøg nu af her, er Amalie og hendes mor, som er på vej ned. Jeg skal helst ikke falde. De skal helst ikke falde, for det ikke så, der er det nogen, der er gravid. Super, velkommen til. Pæk goddag. Hej, jeg hedder Tjelle. Det er Rado. Og tusind tak, fordi du er kommet. Vi skal lige have jer herover at stå, fordi vi har et kamera, der ikke kan flytte sig så godt. Velkommen til. Tak. Glæder jeg til i aften? Meget. Det bliver rigtig spændende. Hvad glæder jeg mest til? Jeg glæder mig til dans og sang, selvfølgelig. Og du er jo gravid. Hvordan går det med det? Det går godt. Jeg bliver tyk. Og det har du ikke med? Nej, men sådan er det jo. Har din mor givet dig nogle gode råd, eller hvad? Ja, jeg bare skal spise godt, og så er det lige meget, om jeg bliver tyk.
Det er et skidegodt råd. Og så kan jeg også sige, at når babyen kommer, jamen så behøver du ikke være med i mig og min mor længere. Nej, det... eller min mor og mig, eller hvad hedder ja, nej. Nej, det har hun ikke været med. Hun har været med i malingsverdenen. Det er rigtigt, ja. Åh gud, jeg har ikke styr på noget som helst. Men hvordan er det at skulle være mormor? Det er vidunderligt at være mormor om ikke så længe. Altså, det er jo en mærkelig situation at være ung mormor. For jeg føler mig ikke som mormor. Min mormor var jo foroverbøjet og gammel. Det er jeg jo ikke. Hvordan var Amalie som barn, og er der nogle ting, hvor du måske håber på, at det kan blive lige sådan eller anderledes med den lille nye her? Altså, Amalie var meget kreativ, og hun sang meget og dansede meget. Hun var meget imødekommende og sød og sjov og skæg pige. Ja. Så det håber jeg også en lille trunde bliver. Ja, og ja. Vi skal lige høre, hvordan går det derhjemme, Amalie? Det går godt. Ja. Det går super fantastisk, ja. Vi skal også. Har du nogle spørgsmål måske? Ikke umiddelbart. Fordi vi har jo en musical quiz, som vi kører i aften, hvor vi lige skal teste dem, vi interviewer, hvor meget de ved om musicals. Det I skal gøre er, at I skal nævne så mange musicals I kan på 30 sekunder, og så kommer I op på tavlen lige om bag jer, og så ser vi hvem der er bedst, når vi er færdige. Og Nikolaj Koppel har lige været på, han er ret god. Okay, ja. Tak. Men det jeg gør er, at jeg styrer uret, Rachel tæller, ja. Og så skal I bare nævne så mange musicals I kan på 30 sekunder. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, nu! Herre, Mamma Mia, Grease, Cats, Grease, Hairspray, Romeo og Julie. Ja, gud ja, Romeo og Julie. Ja, Romeo og Julie, Bøllebop. Ja, også. Jo, det er det ikke. Vi tager den med, fordi der er sang. Ja. Ja. Ja, og sagde vi Herre og Hairspray, og sagde vi Mamma Mia, Cats. Ja. I'm done. Ja. Det var det. Fint, ja. Så stopper vi uret. Det er stopuret. Hvor mange var det? 7. 7, det er ret godt klaret. Ved I hvad? Kan I går på en flot anden plads. Kan I måske tage, og så skriver I, for det er lidt bøvlet det her. Så tager I den, og så skriver I navn og antal på, og så sætter I den på over på den der bagved jer. Og så skal vi lige, forresten, har I fundet et navn til den lille? Ikke nu. Vi har tænkt lidt Bitten eller Ulla. Bitten eller Ulla? Jonna. Jonna. Det er super. Tusind tak, fordi I ville snakke med os, og have en rigtig god forestilling derinde. Tak. Tak skal I have. Få lige den her tilbage. Vi skal jo ned og rykke tilbage. Syv, der er nogle. Men vi kan ikke filme dem med os. Tak. Okay. Ja, velkommen til. Hej med jer. Hej. Man er Sisse og Anna-Melissa. Pæn goddag. Jeg hedder Tjelle. Pæn goddag. Hej. Det er Rachel. Ja. Og vi skal lige finde spørgsmålene frem. Ja. Vi skal også lige have jer til at rykke herover. Så meget som I overhovedet kan rykke herover. Sådan at vi kan få jer med på kameraet. Ja. Godt. Så, Amanda Sisse, hvordan går det med kærlighed? Kærligheden, det går sådan, ja, lige så dårligt, som det altid har gjort. Ja. Ja. Hvordan går det med karrieren? Det går bedre, meget bedre, ja. Jeg er jo selvstændig, og det kører. Ja. Hvilke projekter er du gang i for øjeblikket med at hjælpe unge kriminelle osv.? Ikke så meget i gang. Jeg er i gang med en coach til at tage noget uddannelse inden for feltet og sådan noget, så jeg vil lige gerne have en uddannelse inden for det, før jeg bare springer ud. Hvordan går det så med din bog? Bedre og bedre. Jeg får skrevet mere, men der er ikke nogen deadline på, som jeg har sagt fra start. Ja. Regner du med, at du skal have flere børn? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har en. Ja. Og til Hanna Melissa. Hvordan går det så med graviditeten? Det går rigtig, rigtig fint. Jeg er 3,5 måneder henne, men jeg ser lidt større efterhånden. Hvordan synes du, den her graviditet går i forhold til de to andre? Bedre end den anden, og værre end den første. Så det er en anden ting. Okay. Ved du, hvilket køn I venter? Har I fået et navn og lignende? Vi skal ikke køn at vide, der var en her aftale. Så I venter lidt til år. Ja, det skal jeg også. Hvordan går det så med de andre børn, I har? Det går rigtig, rigtig godt. Vores lille pige Molly, hun starter dagpleje, og så slår jeg starter skole, så det går så fint. Hvornår regner I så med, at I skal giftes, eller har I sådan planlagt noget af det endnu? Jeg satte sig på en gang til næste år, tror jeg. Selv går, som det skal.
Hvordan går det så med forhold til din mor? Mors forhold er meget tæt. Det har altid været, og det bliver altid værre. Er der et spørgsmål fra YouTube? Man ikke spørger, hvor langt han er Melissa henne i sin graviditet? Jeg har 3,5 måneder hen. Så der er lidt tid. Tusind tak, fordi du vil snakke med. Det bliver, fordi vi har et lidt presset tidsplan. Så tusind tak, fordi du vil tage med. Ha' en rigtig god forestilling. Du skal lige have mikrofonen lidt tættere på munden, når du optager på den. Yes, og nu kører vi lige hurtigt, lynhurtigt en konkurrence, fordi man kan jo vinde billetter til kommende forestillinger af Hairspray. Og hvordan fungerer det, Emilie? Jamen det fungerer sådan, at der har jo været lang kamp om at finde hovedrollen til at finde hende her, der skal spille Tracy. Og spørgsmålet er så, hvad hedder hun til fornavn, hende der spiller Tracy i Hairspray? Og det skal I svare på herinde på YouTube på Tivoli TV, og så finder jeg en vinder. Super, jamen skynd jer ind og åbne YouTube-kanalen. Og få svaret på det spørgsmål, så kan I vinde billetter til Hairspray. Og vi har de næste gæster på vej. Og Rachel, dem tror jeg, du kender. Ja. Bare kom. Hej, hej her. Jeg har din familie. Aldrig mødt før. Og vi skal lige rykke jer helt herover, helt tæt sammen, helt herover. Helt herover, helt herover, helt herover. Helt herover, helt herover, helt herover. Sådan her. Og helt derind. Sådan. Velkommen til. Jo, tak. Godt. Så glæder jeg til aftens forestilling. Jeg glæder os rigtig meget. Jeg har glædet mig hele dagen til at se Hairspray. Ved I lidt, hvad Hairspray handler om? Ja, jeg har set Hairspray før i 1988, og jeg glæder mig rigtig meget til at se den igen. Dengang i legegave. Og jeg har altid tænkt på nogle af mine rigtig, rigtig gode venner fra universitetet, når jeg sender det i aften. Så det er både glæder mig også, og det er også samtidig lidt nostalgisk at være ude. Kender du noget til Hairspray, David? Jeg har ikke beskæftiget mig specielt meget med Hairspray Night, så det bliver første gang, jeg skal se den for mit vedkommende, men jeg er utrolig spændt, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Hvad kunne I bedst lide sådan ved 60'er-stilen og lignende? Jeg synes, kjolerne er jo fantastiske i 60'erne, og så den frigjorthed, som jo kommer, og opmærksom på, at Anders ledelse er helt i orden. Det var også noget af det, der kom frem i 60'erne, men jeg vil sige, nok er jeg gammel, men jeg er ikke så gammel, så jeg kan huske 60'erne. I hvert fald ikke så tydeligt. Hvad kunne du så bedst sige i 60'erne? Det er helt klart bedst i 60'erne, det er musikken. Og også det, at 60'erne var med til at definere en ungdomskultur, som det er den dag i dag. At det var i orden at være ung, det var en helt fantastisk tid. Men musikken er helt klart det, jeg bedst lige i 60'erne. Er der kommet nogle spørgsmål fra YouTube? Ja, der er nogen, der gerne vil vide, om David snart skal til udlandet igen. Skal du snart til udlandet igen, David? Jeg er tit i udlandet, men næste gang jeg har en stor ting, det er, når jeg skal til Italien på en seminarkamp, hvor jeg skal være sammen med unge mennesker fra hele verden og diskutere politik og verdenssituationen lige nu for ligesom at samarbejde om at finde en løsning på fred, mens organisationen hedder CSV. En løsning på fred, det lyder alligevel som en mission. Hvordan jeg tænker, jeg gør det? Altså, vi kan selvfølgelig ikke stille så meget op. Vi er kun unge mennesker, men vi håber på, at vi kan komme op med nogle forskellige ting for, hvordan det er, vi som unge mennesker kan være med til at gøre en lille bitte smule for at gøre verden til et bedre sted. Det kan være for eksempel gennem klima, eller ved at opføre sig pænt over for andre mennesker. Ja, fantastisk. Prøv at, jeg ved ikke, om vi kan nå en lynhurtig musical quiz med din familie. Det tror jeg godt, det kan vi godt, for vi kan gøre, er, at vi simpelthen stiller spørgsmålet. At I skal nævne så mange musicals, I kan på 30 sekunder. Rart tæller, jeg styrer tiden. Er I klar? 3, 2, 1, go! Cats, Evita, Music. We Will Rock You. Wicked. Løvernes Konge. Saigon. Phantom of the Opera. Le Miserable. Billy Elliot. Mamma Mia. 10. Beauty and the Beast. Swan and Dance. Tell Them on a Sunday. Saigon. Rain. Rain med Beatles. Phantom of the Opera. Tiden er gået. I nåede 15. 15, det æder man godt klaret. I klarede jer bedre end Nikolaj Koppel. I klarede jer bedre end Nikolaj Koppel, så hvis I vil, så må I meget gerne skrive jeres navn på den her, og antallet er rigtigt, og så smide det på herovre på den der tavle lige bag jer. Og så siger vi, have en rigtig god fornøjelse med showet, og tak fordi vi må tale med jer. Tak.
Og det vi i øvrigt også kan, er, at nu kan vi faktisk sige, nævne den første vinder af to billetter til at se Hairspray herinde i Tivoli, som har svaret rigtigt på spørgsmålet inde på YouTube. Og Emilie, fortæl det rigtige svar, og hvem der har vundet. Det rigtige svar er Nana Rossen, og vinderen er Pernille Bæk Poulsen. Pernille Bæk Poulsen, tillykke. Du skal ind og se Hairspray her i Tivoli. Det var din familie, Rakel. Ja. De glæder sig. Det er super. Prøv at det, der er godt knald på, hva'? Det vi så gør er, at... Der er mange, der har spurgt faktisk, hvor mange musical Rakel kan, om hun kan mange musical. Okay. Hvad er det? Skal vi prøve at køre med dig? Lad os prøve det. Okay, ved du hvad, så kører vi også Rakels musical quiz. Det må han desværre vinde med. Vi har ikke tid, vi arbejder. Okay, er du klar? Jeg tæller og holder tiden. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Okay, West Side Story, Evita, Grease, Hairspray, Rain, Wicked, We Will Rock You. Nej, nu går den. Billy Elliot. Jekyll and Hyde. Det er nok gange, jeg skal Ja, klappen går ned, men du nåede 10. Så du er faktisk også bedre end Nicolai Koppel. Du skal næsten også lige have lov at skrive dig selv på, så. Okay, super. Det gør du, Rakel. På med dig. Vær så god. Du har den der. Det minder jeg. Yes, og i mellemtiden, jamen så... vær så god, Rakel. Du skriver med den her. Ja. Yes. Imens at Rakel sætter sit navn på den her tavle her, så kan vi tage endnu et spørgsmål i quizzen, hvor man igen kan vinde to billetter til at komme ind og se Hairspray her i Tivoli. Og Emilie, hvad er spørgsmålet? Jamen spørgsmålet er, i hvilket årti foregår Hairspray? Så hvis du altså ved, hvilket årti musicalen Hairspray foregår i, så gå ind på YouTube-kanalen Tivoli TV, og der kan du skrive dit svar, og så bliver der trukket lod om vinder lige om lidt. Og der er rigtig mange, der er inde og svare. Det synes vi er super fedt. Det er fantastisk. Jamen prøv at se, hvor er det smuk, Rakel. Jeg burde kunne huske flere, men det var det, når man er tidspressen. Vi har også vi har et YouTube-spørgsmål til Rakel igen. Det er, hvad Rakels planer er efter gymnasiet. Vi har ikke rigtig tænkt så meget over. Men altså, jeg regner med, når jeg slutter 3.G, så vil jeg gerne have et sabbatår og for eksempel så på højskole. Gerne noget højskole, for eksempel teater eller lignende. Og så kunne jeg godt tænke mig i fremtiden at arbejde med noget kreativt, eller noget med sprog, eller noget med teater eller mode. Der er mange ting, der interesserer mig, men jeg er stadig ung, så har stadig lang tid til at tænke over det. Er der andre spørgsmål fra YouTube til nogen af os? Der er ikke nogen til mig, det er i hvert fald helt sikkert. Ellers så kan vi måske lige pege ned og vise Hairspray-pigerne, der står lige hernede og tager imod alle gæsterne, når de kommer, og så kan man få taget et billede med dem og få sprøjtet, jeg ved ikke, om det er hårlak i hovedet. Hvad tror du? Det kan være, det er hårlak. Det kan være, det er hårlak. Men det kan også være, det er vand. De ser i hvert fald skide godt ud. Mm. Så ser også godt ud, Rakel. Mange tak. Det er din egen kjole, ikke? Ja, det er det. Er den købt specielt til at skulle lave hairspray-interviews, eller...? Nej, det er den faktisk ikke. Jeg var i Rostock i Tyskland her for et halvt år siden, og så gik jeg ind i en butik, som havde virkelig mange billige ting. Så jeg fandt mig den her kjole her, og blazeren her er faktisk også samme butik. Det er en, der hedder Colosseum i Rostock. Okay. Og så tager jeg bare den, der var perfekt til anledning. Den er lidt 60-agtig. Ja, og jeg tog det på, som lå forrest i skabet, og som jeg stadig kan passe. Er der et spørgsmål fra YouTube? Ja, der er nogen, der gerne vil vide, om I er singler. Ja, jeg er single. Og det er jeg ikke. Jeg ved ikke, om det var primært mig eller Rakel, I spurgte, men... Begge to. Begge to. Jamen, i så fald, nej, desværre. Og jeg skal nok ind og se her spray med min kæreste på et tidspunkt. Du kommer ind og ser det i aften. Ja. Og Rakel, der var jo en lidt sjov historie med, hvordan du kom herover, fordi du havde fri fra skole i dag klokken 3. Næsten halv fire. Og hvad gjorde du så? Jamen altså, der hvor jeg går i skole i Sønderborg, der har det en lille lufthavn. Så skulle jeg flyve fra Sønderborg til København, tager en halv time cirka. Og så skulle jeg bare skynde mig fra lufthavnen ind til
her Tivoli, så det var virkelig stress. Så du havde simpelthen cirka halvanden time til at nå fra Als og til Tivoli? Ja. Hvor vi står nu. Det er ret sindssygt, og vi var mange, der stod og ventede på Rakel og håbede virkelig på, at alt gik, som det skulle. Ja, og, det gjorde det heldigvis. Du nåede det. Alt er godt. Mm. Og klokken nærmer sig nu 20 minutter i, og vi har et spørgsmål. Vi kan trække den næste vinder af to billetter til at komme ind og se Hairspray fra YouTube. Og hvem er vinderen, og hvad er det rigtige svar? Det rigtige svar er, at Hairspray foregår i 1960'erne, og vinderen er Stine Bakker. Stine Bakker, tillykke. Hun skal ind og se... hun har vundet to billetter til at komme ind og se Hairspray. Ikke dårligt. Det er slet ikke dårligt overhovedet, nej, faktisk. Ved du hvad, skal vi egentlig ikke bare... Er der flere spørgsmål på vej? Der er både, hvor du går i skole, og hvad er din højde? Jeg går i skole på EUC Syd Sønderborg, hvor jeg tager Pre-IB. Det er svaret til første G, så bare på engelsk. Og jeg er cirka 1,74. Cirka 1,74. Så jeg er ret høj i forhold til, at jeg er en pige. Og jeg er ret høj i forhold til at være en dreng på 10 år. Cirka. Vi har de næste levende billeder på den grå trappe, skråstreg røde løber. Thomas Skov, kom bare. Hej Thomas. Hej med dig, godt at se dig. Det er Rakel. Hvor er det dejligt at se dig. Jeg føler, jeg har kendt dig siden du var... Det er der mange, der kan siger. Kan jeg få dig til at stille dig lige her? Det er mere fordi, vi har jo... Der er lidt pres på her i aften. Hvad, du skal ind og se musical. Hvem er du sammen med? Jeg er sammen med Emilie. Så I har fået babysitter på i aften, eller hvad? Ja. Du ligger ude i garderoben. er du en musical kind of guy? Altså ikke så meget, at jeg bryder ud i sang til at svare. Det ville være fedt, hvis jeg kunne det. Men jeg har gået på Herning Gymnasium, og der er der altid musical hvert år. Og da jeg gik i 3.G, der havde jeg tre roller i Hair. Jeg var politibetjent, soldat og tjener. Og det vil jeg sige, siden den dag, der har jeg godt kunne lide en god musical. Så når man får lov til at komme og se det her, så siger jeg ja tak. Hvad er din favorit musical? Min favorit musical, det er... Phantom of the Opera. Okay, hvorfor det? Den er så storladen. Det er den. Det er rigtigt. Prøv at, Thomas, er du klar på en lynhurtig musical quiz? Ja. Fordi bagved dig, så har du den her board, ligesom i Top Gear, ja, hvor man kan komme på, og så handler det om at nævne så mange musicals, man kan på et halvt minut. Okay. Rakel tæller. Jeg tager tid. Er du klar? Ja, jeg er så klar. 3, 2, 1, nu! Phantom of the Opera. Hair. Cats. Hairspray, Book of Mormons, Lion King, Sisters Act, og så er der ikke flere. Så er der ikke flere. Det var alle 7 musicals. 16 sekunder, og så er du færdig. Jamen, ved du hvad, hvor mange var det, Rakel? Det var 7. 7? Jamen, kan du ikke, Thomas, skrive det på? Jeg har nævnt 15. Svine. Ja, jeg har svine nederlag. Jeg er meget stor musical entusiast, så det er lidt pildigt for mig. Jeg kan færre end min familie. Thomas, vi har også et spørgsmål fra YouTube, okay, som du kan få. Ja, det er, hvordan du får idéer til din Snapchat. Tit så får jeg ikke idéer, så snapper jeg bare et eller andet. Jo dummere, desto bedre. Hvad hedder din Snapchat, bare så folk kan finde dig derinde? Den er lidt svær, den hedder Skov Gårdsvi. Skov Gårdsvi. Jeg skriver det lige op her. Han skriver det op her. Super. Tak fordi, at I vil tale med os. Ha' en rigtig god fornøjelse med musicalen. Og tak fordi, I vil deltage. Hyggeligt at møde dig, Rakel. I lige måde. Også dig, Tjerno. Ja, vi ser jo altid nærmere. God dag. Tak i lige måde. Nå, jamen vi skal have næste levende billeder. Mads Javang. Velkommen til, Masha. Hej, jeg hedder Tjelle. Det er Rakel. Hej, Signe. Vi skal lige have herover stå sådan på den her måde, sådan at vi kan se jer på kameraet. Nå, Hairspray. Er det et musical, du har et forhold til, eller hvad? Overhovedet ikke. Jeg har hverken forhold til Hairspray eller til musicals. Okay, har du set andre musicals før, eller hvad? Nej, jeg er faktisk slet ikke til musicals. Men jeg synes, at jeg er solgt til det her bare ved at se på deres billboards. Altså, jeg synes, det ser rigtig, rigtig fedt ud. Og det ser sjovt ud og glad ud. Og så vil jeg rigtig gerne ind og se Julie Sangenberg som en af mine bloggere.
Har du nogle spørgsmål, Rachel? Altså, den foregår jo i 60'erne, den her... Jeg elsker det. Jeg tænker, det var ligesom, jeg havde de der Barbier, som havde lidt ligesom, hvor de drak milkshake, og de havde sådan nogle noder på. Ja, ja, altså jeg tænker lidt, det er sådan noget, det er fedt. De har også nogle rigtig store, hårde pragter dengang, ikke? Altså, hvad er den vildeste frisyr, du har haft? Den vildeste frisyr, det var... jeg havde faktisk en ret vild frisyr sidste weekend, hvor at, jeg havde fået lavet sådan nogle rigtige... var det ikke også lidt 60'er, eller hvad var det? Sådan inspireret, eller 50'er, sådan ja, med sådan nogle bølger og sådan noget. Det var så flot. Det er super. Tusind tak, fordi I ville snakke med os, og have en rigtig god oplevelse derinde med den her musical. Og god aften. Tak. For jeg kan se, at nu har vi den næste gæst, som vi gerne vil tale med. Det er Anna David. Pæn goddag. Ja, det er lidt svært at komme ned ad trapperne. Pæn goddag, Tjelle. Hej, Tjelle. Og vi skal lige have jer herover og stå. Jeg ved godt, det er faretruende tæt på kanten, når man nu har så høje hæle på. Og det bliver så meget, der kommer til at stille dit spørgsmål. Du spiller jo med i Grease her i Tivoli, der hedder hovedrollen. Hvordan bliver det at skulle sidde på den anden side af scenen som publikum? Jamen, det glæder mig rigtig meget til. Jeg har hørt rigtig meget om alle de her fantastiske skuespillere, og især den... især den nye, dygtige, talenterede hovedrolle, Nana. Hende glæder mig rigtig, rigtig meget til at opleve. Hvad er de bedste råd til skuespillere, der skal på i aften? Nyd det. Ha' det sjovt. Og så må de jo bare give den gas. Det er jo alle sammen professionelle folk, så ja, vi skal bare trykke den af. Og kan jeg lige få jer til at rykke lidt mere ind det her, fordi at der kommer en masse mennesker og gerne vil forbi her. Så vi skal simpelthen... Hvordan går det så med din karriere her for tiden? Det går skønt. Tak for det spørg. Og har du nogen så sociale? Nej, det har jeg ikke, for vi har en masse, vi skal snakke med, så vi... der er et spørgsmål fra YouTube. Ja, der er nogen, der gerne vil vide, hvornår der er noget mere musik for dig, Anna David. Jamen, det var da et fantastisk spørgsmål. Jeg kommer med en ny dansk EP her den 22. april. Ja, spændende. Ja. Jamen, det vil vi da glæde os til. Ved I hvad, jeg kom lige til at tænke på, at vi kan faktisk godt lige nå at få jer med i musical-quizzen. Hvis I kan se lige bag jer her, ikke? Der kan man se, at... Nå, okay, jamen, du hører ikke læse det, fordi det er her, hvor alle dem, vi har interviewet, der er blevet spurgt om, hvor mange musicals, de kan nævne på et halvt minut. Og så er det simpelthen en konkurrence. Så jeg styrer tiden. Rachel tæller. Altså, er det, der er blevet opført i Danmark? Musicals. Alle musicals. Alt, hvad der er musical. Så I skal bare fyre løs, og så skal I slå 15 fra Rachels familie. De er ret vilde. Er I klar? Ja. Okay, 30 sekunder. 3. 2, 1, nu! Hairspray, Grease, Nej, det må du ikke være blank! Yes. Vælg lige lidt! Nej. Chess, undskyld. Nu har du taget fået en klam. Chess, ja. Det er for langt ud. Maria Lucia har spillet så mange musicals, jeg er helt blank lige nu. Hvad er det nu, hun lige har været med i? Kan vi ikke bare... Stop. Det går helt galt, det her. Ja, sort skærm. Det var ærgerligt. Så der er altså musik på vej fra Anna David, som ikke, men hun kan ikke musicals, så det bliver ikke... Du har godt, men jeg skal bare ikke være under pres. Altså, du nåede 3. Ej, det holder slet ikke. Altså, jeg kan... 3, det er ikke så godt, men ved du hvad, du skal alligevel op på den her tavle derovre. Ej, hvor er det. Det skal du, Anna. Det skal du. Så Anna, hvis jeg kan få lege til at skrive dit navn og antallet udenfor... Kan vi ikke bare lade, som jeg ikke var med? Nej. Det er allerede blevet sendt ud. Det er jo live, det her. Det var solens skyld. Ja, det er fuldstændig min skyld. Jeg påtager mig alt ansvaret. Ja, det må vi også. Så må jeg lukke ned for det. Fantastisk. Hvad? Det er min skyld. Bare ned derude. Sådan. Nu kommer... Hej, Michael fra Gift ved Første Blik. Tusind tak for det. Ha' det godt. Yes, vi har næste levende billede her på trappen. Michael, kom bare ned til os. Pænt goddag, jeg hedder Tjelle. Og Michael, du må gerne stille dig der med front mod kameraet, sådan at vi kan filme dig, og folk kan komme forbi. Det er lidt presset her. Det er det i hvert fald, ja. Men Michael, for det første, dejligt at se dig igen. Det er jo noget tid siden, vi sidst har hørt noget fra jer. Hvordan går det med dig og Line? Jamen, det går rigtig fint. Jeg har... Goddag der! Hej, Line. Hej, jeg hedder Tjelle. Og det er Rachel.
Hej. Jamen, det alle jo vil vide er, hvordan er det gået med jer siden gift ved første blik? Men vi er stadig gift i hvert fald. Ja. Så umiddelbart godt, vil jeg sige. Ja, er der mere, vi kan få vide? Der er nogle planer om at flytte til New York? Ja, om mindre end 3 uger i hvert fald, ja. Så er vi i New York. Og hvad er planen så? Jamen, Michael har jo et arbejde, og jeg skal ud og finde noget, så må vi se, hvad der sker. Hvad regner du med måske at kunne finde et job derovre? Måske FN eller det danske konsulat eller et eller andet lignende. Så sidst vi så jer, der boede I ikke sammen endnu, og det kommer I selvfølgelig til i New York, men hvordan står det ellers til på den front? Jamen, jeg bor i København, og Line bor i Aarhus, så det er hver weekend, vi sådan stort set er, hvad hedder det, rejser frem og tilbage. Så, men New York, det er trods alt, der prøver I det for første gang. Er I spændt på det, eller hvad? Meget spændt på det. Det bliver rart ikke at skal flytte frem og tilbage. Jeg synes, det er hårdt at se hinanden i weekenden, og så skal jeg hjem igen. Og det bliver sådan meget intens, man ser hinanden, og så hjem igen. Men bliver det ikke også lidt hårdt måske at flytte så langt væk fra Danmark? Og der kommer der til at mangle venner og familie, men det er måske med til at knytte os endnu mere sammen. Det er jo live det her, så vi har folk, der ser med på YouTube. Ja, der er et spørgsmål fra YouTube, der er kommet ind. Ja, der er mange, der gerne vil vide, om I snart skal have nogle børn. den venter vi lige lidt med endnu. Ja. Skal vi lige finde ud af, om vi kan bo sammen først, tror jeg. Det er sådan et skridt ad gangen. Og så kan jeg se her, Randi og Niels, de holder jo bryllupsdag på Bornholm. Hvordan har I tænkt jer at fejre bryllupsdagen? Det kan jeg ikke afsløre her, for det er lidt en hemmelighed. En hemmelighed for Og hende, der står til venstre for mig, ja. Okay. Prøv at I skal ind og se Hairspray. Er det første gang, I skal ind og se sådan noget her sammen? Ja, det er første musical. Ja. Og det kan jo godt være lidt en test på et forhold at finde ud af, om det er noget for en. Hvad er det noget, I kender noget til? Hvad, hinandens forhold til den slags? Jamen, nu gav jeg jo lige en julegave, hvor vi skulle ind og se en musical, også herinde i Tivoli, så jeg har egentlig en god opvisning om, hun også kan lide musical i hvert fald. Okay, så det er måske dig, der bedst kan lide musical? Eller? Det tror jeg ikke, det kan man ikke sige. Det kan man bestemt ikke sige. Hvad forventer du af forestillingen? Jeg forventer, det bliver rigtig fedt. Masser af god sceneshow og god sang osv. Jeg tror, at det var det. Tusind tak, fordi at vi måtte stille jer nogle spørgsmål. Rigtig god fornøjelse med det, og held og lykke i New York. Det, det glæder vi os til at høre mere om, hvis vi må. Åh, spændende. Ja. New York, det er virkelig noget sort noget. Ja. The Big Apple. Ja, og vi skynder os lige lynhurtigt at tage et sidste spørgsmål, hvor man kan vinde 2 billetter og komme ind og se Hairspray. Og det, man skal spørge på, er at gå ind på YouTube, se live-forestilling, og så svare på det her spørgsmål. Hvem spiller moren i filmversionen af Hairspray? Hvem spiller moren i filmversionen af Hairspray? Svar på det, så kan man vinde 2 billetter til at komme ind og se Hairspray her i Tivoli. Og vi skal have de næste gæster her på Den Røde Løber, Michelle Bellage. Velkommen til, Michelle. Tak, goddag. Hej, jeg hedder Michelle. Hej. Og vi skal lige herover stå herover, sådan at I kan komme med på skærmen. Det er mor og datter. Ja, mor og datter, ja. Nå, og er det noget, I gør tit, det der med at se musical sammen? Vi har faktisk været inde og se en musical for, var det et halvt år siden? Hvor vi så, hvad var det nu, vi så? Skønheden og Udyret. Ja. Okay. Så nu er det lige, hvor det bliver en tradition. Hvad er jeres forventninger i forhold til Skønheden og Udyret med den her? Jeg forventer mig meget. Altså, hvis vi har set filmen. Jeg har set filmen for mange, mange år siden, men altså, jeg forventer, at det bliver livsglæde og dans. Og, altså, jeg havde æren af at lige haft Silas Holt som min bror her i fredags. Ja. Så han har talt godt om det, så jeg har store forventninger. Okay, så Silas Holt har trods alt solgt den. Ja, han har prøvet at sælge det rigtig godt, så nu må vi se, om han lever op til forventningerne. Det er jeg sikker på, at han gør. Har I en favoritmusical, en I drømmer om at komme ind og se sammen? Har du det også, Fien? Mamma Mia, gad jeg godt. Det gad jeg også godt. Den har du set, har du? Ja, i London. Ja, jeg vil gerne have dig med til London og se den. Det vil jeg også gerne. Har du nogle spørgsmål, Rakel? Jeg vil gerne spørge, hvor du købte din top fra, den er rigtig flot. Den er fra Bruges Bazaar, som jeg jo lige har fundet ud af, er gået konkurs. Det er meget ærgerligt. Er der nogen spørgsmål fra YouTube? De begynder stille og roligt at ringe ind, men ja, ved du hvad, så vi må hellere bare skynde os videre. Men tusind tak, fordi vi må tale med. God fornøjelse.
Nå. Så er der 5 minutter til det starter. Vi, ved du hvad, vi kan lige så godt kåre vinderen af de næste 2 billetter med det samme. Og Emilie, hvem er det? Jamen vinderen, det er Julie Edelsten, som har svaret rigtigt. Hun har svaret John Travolta. John Travolta er det rigtige svar, og Julie Edelsten, ja. Julie Edelsten har vundet 2 billetter til at komme ind og se Hairspray her i Tivoli. Så til, kæmpe stort tillykke til hende. Og vi står lige nu, klokken er ved at være 8. Showet går snart i gang, så det er selvfølgelig også lidt presset i forhold til, om man kan få flere igennem interview. Tingen her, der er jo lidt, folk skal jo også nå ind. Men vi ser nogen, vi måske kan få lov at stille nogle spørgsmål. Det er dem, der kommer først, der får lov. Det er Christiane Schaumburg-Müller. Hej Christiane. Hallo. Hey, goddag. Goddag. Velkommen til. Og du har også pels på, så du kan regne med, at nogen spørger om din pels, fordi vi live sender det her. Vi skal lige have dig herover og stå. Hvad, Christiane? Fortæl os lige, hvad du ser frem til i aften. Jamen, jeg ser da frem til at blive underholdt, forhåbentlig. Jeg ser frem til at blive underholdt, og så ser jeg frem til at se den nye hovedrolle. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hun hedder Nana Rossen, kan jeg se. Og se hende. Se, hvordan der har ligesom været sådan et stort cast i hele landet, man har castet for at finde frem til hende. Og det synes jeg er super sejt, så jeg glæder mig til at se hende. Spark røv, forhåbentlig. Og så vil jeg gerne lige spørge omkring dit tøj. Hvor du købte dit outfit henne? Det er fra Designers Remix, mit outfit, og pelsen, det er en gammel sag fra brødrene Alexander og Pels. Og så skal jeg også lige høre, hvordan går det ellers med projekter og alt sådan noget? Har du noget i støbeskeen? Ej, nu har du lige udgivet et magasin her for i den her uge. Ja, men du har nok at tage dig til, ikke? Ja, jo, lige præcis. Det har jeg. Men hvad bliver det næste så? Det bliver et nyt magasin til september. Okay. Altså det samme, men en ny udgave. Kan vi snart forvente at se dig på skærmen igen? Ja, det kan vi også. Forhåbentlig. Vi er lige midt i nogle forhandlinger lige nu, men så det håber jeg. Jeg håber, Ninja Warrior kommer igen. Det er ikke mig, der ligger i forhandlinger. Det er dem, der... Ja. Altså, ikke, heller ikke med mig, men nej. Med konceptet. Det skal ikke lyde som om, at det... Nej. Og du skal ikke til at kravle rundt, eller...? Jamen, det sagde jeg jo, jeg ville, men nu synes jeg, at det er kanalens skyld, fordi de har været så langsomme til at få det op at stå, ja. Så nu har jeg ikke været i træning. Ja, det er kanalens skyld. Ja. Du hørte det her. Der er lige et spørgsmål fra YouTube. Ja, det er læseren, der har spurgt, hvor du finder din stil fra, hvordan får du inspiration til din tøjstil? Jeg finder den i mit skab. Ej, hvor finder jeg den for inspiration? Jeg synes, jeg får meget inspiration fra Instagram, faktisk. Altså, jeg følger virkelig mange på Instagram, og synes, at der er rigtig mange... rigtig gode sådan fashion-blogger, som jeg får stik fra. Super. Jamen, tusind tak, fordi vi lige måtte snakke lidt med dig og have en rigtig god oplevelse med forestillingen. Ja, tak. Tak. Hey, jamen, vi kan da godt... har du nogle spørgsmål? Stil noget. Du... jeg vil bare spørge, hvad ser du frem til ved aftens forestilling? Jeg glæder mig bare til, at det er gode sange. Super. Tusind tak. Og nyd aftens forestilling. Det, man kan godt mærke, at lige nu der er ved at være den der stemning, hvor at alle, der er kommet sådan lidt sent, de skal skynde sig ind og se det. Og ja, Pelle, du er sent på den. Nej, har du travlt, Pelle? Jamen så Pelle Venegård, pæn goddag. Stil dig her, det er Rakel. Hej. Jamen, pæn goddag. Hej. Ja, og hvad så? Hvad glæder I jer til i aften? Jamen i virkeligheden se det der fuldstændig vanvittige cast. Ja. Hvad det kan. Vi sad faktisk lidt og snakkede om, at kan vide, om de overhovedet kan spille sammen. Det er jo kæmpe store individualister alle sammen. Ja. Pelle, du går jo og har gang i noget, som man måske ikke lige plejer at forbinde med dig. Kan du fortælle lidt om, hvad det er? Nå, appen? Ja. Ja, jeg har lavet en quiz-app. Ja. Men det er jo så baseret på levende billeder, så det har lidt med det, jeg har gået og lavet rigtig mange år. Men jeg har lavet en quiz-app, der hedder Addis, og som er blevet IT-iværksætter, tror jeg, det hedder. Det tror jeg i hvert fald, det hedder, hvis man skal ud og score i byen, men det har jeg jo gjort. Så det, er det noget, der virker, når man får det at vide, IT-iværksætter? Jeg synes, det er sejt. Ja. Oh ja, okay, så du er der er scoret. Vi skynder os lige lynhurtigt, før jeg skal ind. Vi har nemlig kørt en musical quiz, som I kan se bagved her, så alle er blevet bedt om. Folk er blevet bedt om at nævne, hvor mange musicals de kan sige på 30 sekunder. Rakel tæller, jeg styrer tiden. Er I klar?
Chubidua, my fair lady. Ja, vent. 3, 2, 1, nu. Chubidua, my fair lady. Her. Abba. Den der, vi var inde og se med Lavnbjørn. Ja, hvad? Jeg har siddet ude til en... Det var den der... Kørt lys på... Syv år, eller hvad den hedder? Den eneste en? Ja. Og... Ej, for hvad er det, der kører i London og alle de der steder? Det er... Sound of Music og alle mulige andre fede. Og alle mulige andre fede? Ja. Ved du hvad, det var en 5-6 stykker. Det behøver vi nok ikke smide op på den der. Jeg tror, vi har fundet vinderen. Men tusind tak, fordi I vil tale med os og have en rigtig god forestilling. Vi er nødt til at smide jer videre, for nu kommer Dennis Knudsen. I kan ikke? I må simpelthen... Okay. Vi skal nemlig bare lige nå at vise Dennis Knudsen, der bare kører hårdt. This is the hairspray. This is the real hairspray. And it's worth it. Because she's worth it. Because she's worth it. Monique og jeg, vi bruger hårspray. Det er vi hver dag. Vi går ikke ud uden hårspray. Så det er ikke naturligt, det der? Jo. Det er ikke bare fordi, der er blæst, at de har det der hår, eller? Det er det. Det er hårsprayen, der gør det her. Undskyld, det er ikke promotion. Det er ikke promotion. Nej, nej. Overhovedet ingen promotion. Overhovedet er det fremragende. Ha' en god musical. Prøv at det var det. Nu går showet i gang, og vi er færdige. Ja. Tusind tak til jer, der har fået med derhjemme. Ja, hvad synes du, det har været, Rakel? Altså, jeg synes, det har været rigtig, rigtig spændende at være her. Anderledes oplevelse, som jeg har nævnt tidligere, det med, at det var mig, der skulle interviewe folk, og ikke folk, der skulle interviewe mig. Ja, det kan jeg godt se. Det må være hårdt, når man selv skal finde på spørgsmålene, når man er så kendt, som du er. Nå, jamen, jeg tror bare ikke, der er så meget andet at sige, end at du skal jo ind og se showet. Ja, sammen med min familie. Yes, og så, ja, der er en billet til dig lige her. Den får du. Vær så god. Og så siger Rakel og jeg, tusind tak for i aften. Tusind tak for i aften. Tak fordi I kiggede med. Og knæk og bræk til skuespillerne.